Er det din skyld, at det er så godt vejr i dag? Simpelthen ja. Jeg har været en uartig dreng. Det kan ikke være godt vejr hele tiden jo. Det er rigtigt. Vi skal have noget kontrast. På Færøerne er der vind og regn, så det er ikke ligesom bare ned. Det er ligesom... Altså nu har der jo lige været et kæmpe regnskyld. Ja. Føles det lidt mere hjemligt? I think the weather is great right now. Great? I think. Yeah, great. Right now? Yes. It's a little bit rainy, so it's not great. Regn er godt, eller hvad? Ja, det synes jeg da. Det skal da være der engang imellem. Hvad gør man sådan på sådan et spejler, når det bare begynder at regne helt vildt? Først skal vi have alle tingene væk, selvfølgelig. Og så skal vi holde fast i teltene, hvis der er sådan noget. Ja, og så skal man komme alle sammen i læ, sådan at man ikke bliver væk. Og så skal vi også sørge for at hjælpe andre. Hvad gør man nu, hvis I flyver væk?